Hvornår startede jeres rejse og relation? Jamen, helt tilbage, da jeg sad med indkøb, der var du min sælger. Ja. Det var da vi mødte hinanden. Så holdt vi kontakten, sådan lidt. Ikke sådan veninde, Nej, men vi mødtes et par gange. mødte også hinanden på messerne. Og Ja, så var jeg på barsel. ja, det er rigtigt, så var jeg hjemme og få barselskaffe i det køkken. Ja. Og egentlig altid haft rigtig god kemi. Vi arbejdede godt over for hinanden, Ja. kunne vi jo mærke. Og lidt de samme idéer og havde snakket om det her butiks. Det kom så faktisk af, at jeg skulle til et bryllup, hvor jeg skulle bruge tøj til flere dage. Ja. Og så sad vi hjemme i dit køkken og snakkede om, at det var bare svært at finde noget, uden at skulle 1000 steder. Ja, det Og så var det faktisk Christian, din mand, der sagde, I er så kloge. Ja. Hvorfor fanden kommer I ikke i gang? Ja. Kom til fanden. Men det var det, han sagde. Ja, det er rigtigt. Han skubbede lidt, og så... Jamen, så lige pludselig. Ja, så gjorde vi det. Ja. Så fik han ret i Han det. ringede faktisk 2 dage efter. Der havde han allerede været ude og kigge på lokaler. Ja. Så det gik faktisk forholdsvis stærkt. Hvad er jeres primære opgaver? Jeg har meget butikken, især Poke dernede, og personaledelen, hvor du sidder meget med SoMe, og den del deroppe sammen med marketing og indkøb. Vi laver de store indkøb sammen, og så tager du alt det ind imellem, og så facetimer vi lidt og sender billeder til hinanden. Ja. Og noget indkøb tager jeg også ned fra butikken, og jamen det lyder måske, men det falder egentlig meget naturligt langt her. Vi har aldrig nogensinde været i tvivl om, hvordan vi skulle dele vores roller op. Nej, vi har også altid været tydelige. Altså, vi har bare de første mange år, indtil vi ligesom fik den personaldel, vi skulle have, og var nok at kunne uddelegere det, som vi skulle, så rendte vi jo bare og knoklede fra morgen til aften, begge to. Og De 5 første måneder, dem kan vi næsten ikke huske. nej, Hvad kom af Poke-navnet af? Det er fordi, det er det gamle apotek. Vi åbnede jo butikken i et andet lokale, inden vi flyttede til et større lejemål. Og det var det gamle apotek. Og så begyndte vi at sidde og lege med de der bogstaver. og vi var ikke helt færdige med at lege. Nej, Og så ringer Christian, at nu skal jeg bruge et navn, for vi skal have oprettet CVR-nummer. Så nu tager jeg Poke, og så må vi lave det om. ja. Og så er det, Det er der sådan ingen, lidt der kommer til at se. Det er til, Ja. det var til dankortterminaler og så videre. Ja. Hvad er jeres top 3 af bedste opgaver i jeres hverdag? For mig, og som hvis jeg lige skal kigge på mit bare helt personlige, så er det altid en fed oplevelse at hjælpe en kunde godt ud af døren med noget, hun er rigtig godt tilpas i. Det bliver man aldrig træt af. Nej, sådan grundlæggende, så tror jeg, vi begge to, vi har det sådan lidt det der med at gøre en forskel. Ja. Og for mit vedkommende var det lige smart, da jeg var rigtig meget i butikken, den nøjagtig samme følelse. Det der med, når man sådan virkelig kunne se, at man har gjort en forskel. For mig i dagligdagen i dag er det jo lige så meget også det, vi gør på det team op på webshoppen med SoMe, og når vi laver story og billeder og live og de der hverdagsting der, at når vi så får de der beskeder og alt det der for kunderne, det der med, at man kan mærke, at man gør en forskel, det er nok det er den bedste energi for mit vedkommende hele vejen. Der er jo også personaledelen. Vi holder jo meget af alle vores piger og har nogle fede timer sammen med dem også. Og det samme med indkøbene, de er jo også spændende. Ja, vores leverandører. Ja. Ja, der er så meget. Det er faktisk det fedeste ved det job her, at det er en fotoshoot, som vi også lige har været på igen, og vores lives, altså vi har det. Det lyder måske sådan lidt lyserødt, men vi har det jo fedt, når vi laver de ting. Ja. Så vi nyder det. Hvad kan I blive mest uenige om? Det er faktisk sådan et spørgsmål, vi til bliver spurgt om. Ja. Og som vores mænd egentlig mange gange har sagt, det er alligevel imponerende 7,5 år sammen. Vi har været igennem corona, der har været mange ting. Ja. Der har jo været rigtig meget mellem, der har også været modvind. Der har været masser af modvind. Altså og udefra. 7-13, man så næsten ikke sige det, vi er aldrig uvenner. Og det tror jeg faktisk er gensidig respekt. Og det her med, at det jeg ikke er god til, det ved jeg, at Tina er stærkt omvendt. Altså vi er bare gode sammen i, at vi er det både sammen, men også det den anden ikke er god til. Og så synes jeg jo tit, når vi er på den anden side af en krise, nu siger jeg tit, men vi har jo været igennem de her ting. Ja.
Det jeg kan mærke, det er, at det er jo et ægteskab. Det er jo ligesom, når den ene går lidt kold, så hiver den anden vedkommende op. Så jeg vil sige, det er virkelig, jeg kan faktisk ikke huske, at vi har været sådan jo, det kan godt være, at vi er uenige med et eller andet. Det er ikke noget, jeg kan huske. Men det er ikke noget, vi bliver uvenner over, nej, men vi bliver jo ikke nødvendigvis have samme mening til alt. Nej. Men igen, det der med at respektere hende. Og så, det kan være på indkøb, og det kan være på alt muligt, at den ene siger, ved du hvad, det styrer du ud. Det kan jeg ikke lige tage stilling til eller omvendt. Jamen så, men det er fint, at vi har lært hinanden endnu bedre at kende sammen i det her, og udviklet os sammen. Ikke? Hvornår vidste I, at I skulle være i tøjbranchen? Jeg er uddannet i sko, og allerede på mit første år, kan jeg huske, der tænkte jeg, det er for ensidigt. Altså, det kan være meget mere altid. Jeg stod og manglede alt det der at sælge til de der sko. Og jeg har egentlig altid været det. Jeg startede som skolepige. Har været det hele vejen. Op igennem lige siden. Har vi kørt som sælger i 12 år og kommet tilbage igen. Og mange spurgte mig dengang, vil du tilbage i butik? Fordi der er jo nogle åbningstider, og der er jo noget arbejde ved det. Og jamen, jeg tror bare, en gang tøjbutik for mange. Altid. Ja. Og igen, allermest det der med at gøre en forskel, det savnede jeg. Sådan helt ekstremt, og hjælpe folk. Ja, den der kontakt til kunderne. Ja. Hvis du skulle bo i et andet land, hvilket skulle det så være, og hvorfor? Altså, jeg føler jo, at jeg er født på den forkerte side af jordkloden, så der er mange steder, jeg gerne vil bo. Og jeg har faktisk altid sagt, og det tror jeg faktisk også, jeg sagde til jer dengang, at da vi blev enige om at gøre det her projekt sammen, der fjernede det lidt af min rodløshed, fordi jeg var på vej, jeg havde ben alle mulige steder hen. Og det er faktisk meget sundt at finde ud af, nu så er det her, vi skal være. Jeg kunne godt se mig selv i et lille stenhus nede i en skæv italiensk gade. Hvis du siger Italien nu, så fordi det er jo lige, det var nok også det, du ville sige. Ja, det var det. Jeg skulle et eller andet sted på en bænk dernede og blive gamle sammen. Vi åbner vi en tøjbutik dernede. Ja. Trives I bedst i at være ude eller hjemme? Der er vi forskellige, tror jeg. Jeg er en god blanding. Altså, jeg elsker at være sammen med folk. Og jeg elsker også at besøge folk, men der er ingen tvivl om, at jeg elsker at være hjemme og slappe af med min familie. Helt klart. Jamen, det har også gjort noget, efter jeg har fået børn og sådan noget. Det er jo pludselig en anden base, man skaber hjemme, og så er det jo det allerbedste. Men kunne jeg slæve dem med ud, så gjorde jeg gerne det. Jeg kunne være mange andre steder end det. Ja. Jeg er typen, der er simpelthen sikker på, at jeg glipper et eller andet. Jeg skulle sige, du skal ikke glipper noget. Nej, det er virkelig slemt indimellem. Ja. Hvad er jeres yndlingsdrink? Det er sådan lidt ligesom med mad. Det er lidt, hvad man er i humør til. Og årstiden. Og der er jo ingen, altså et glas kold asti er jo altid, det er sådan lidt. Det er jo tit det, vi får med pigerne. Jeg elsker faktisk en Long Island Iced Tea, hvis jeg er på ferie, for eksempel, eller en Strawberry Daiquiri. Men der er også nogle gange, det slet ikke der er. Gin og tonic, det er nok den, jeg vil savne allermest, hvis det hele er blevet taget fra mig, tror jeg. Så det kan godt være, at pludselig, altså, man kommer hjem sådan en fredag aften, hvor det er lunt ude på terrassen, og Bo står klar med en gin og tonic, eller når vi kommer herhjem, Christian laver nogle fantastiske gin og tonics også. Og dem skal vi da det er ikke at kæmpe sig af. Ej, men det er jo også noget med stemning og sådan noget. Sidste spørgsmål. Hvad glæder I jer mest til her i sommeren? Arbejdsmæssigt? Ja. Messen. Ja, det er altid helt specielt, når vi kommer efter en sommerferie. Så er det sådan, så er alle ved at komme hjem igen, skulle jeg til at sige, af vores piger, og vi er færdige med at holde ferie, og vi mødes igen, og alle har haft nogle gode oplevelser. Og så står messen for døren, og det er jo sådan, det er jo hårdt arbejde, men det er også Martinas dage, som... Det er vores arbejdsferie. Ja. Det er working pleasure. det er der, hvor vi har hinanden for os selv, og vi både kan arbejde, og jamen, jeg synes, det er både dejligt at være sammen, os to, men også vores søde leverandør. Altså, det er virkelig, det hygger os det er på en anden måde meget under messen. Ja. Det er nogle vildt hårde dage. Vi er vildt trætte, når vi kommer hjem, men det er på en fed måde. Ja. Så det er helt klart messen.